som ikke vejer ret meget. Denne historie er en afsløret historie, du ikke kender. Vi går under vandet, og vi Er du sikker på, at det er sikkert? Ja, for satan i helvede. Okay, kom så. Ja, selvfølgelig. Sniv os lige ind her. Åh, lækre patter der, mand. Der er så et hus. Hvad sker der? Okay, nu gør jeg det rigtig, rigtig langsomt. Shit. Ja, selvfølgelig. Ja. Så er der det. Okay. Tag den, Egon. Selvfølgelig. Okay. Ja. Hvad skal jeg? Fucking åbne den for helvede. Bare åbne den. Ja, selvfølgelig. Også sådan der. Godt. Nu skal jeg have mig en fucking æggemad til at nyde dagen med. Papir. Hvad fanden? Baby. Ja, lækkert. Ja, æggemad. Men du kan ikke nyde en æggemad uden salt. Hvad? Hvad fanden? For helvede! Virk! Lort! Kræft, det er noget satans fucking lort, mand! Hader det lort! Jeg er så træt af altid, den der fucking salt der. Den skal fuck mig over det hele. For helvede. Satans. Jeg hader det. Sådan der, drengen. Kom så. Ja, selvfølgelig. Kom så for helvede. Yes. Bilen. Til undsætning. Endelig. Nu er det andet, hvor jeg kan få salt. Open gate. For helvede. Løb. Jeg trykker snart på knappen. Okay. Klik. Okay. Vi gjorde det rigtigt her. Okay. Ind i bilen. Kom så fra saten. Yes, sir. Yeah, sådan skal det gøres. Yes, endelig salt og æggemad. Ja. Kom så for saten. Ja, selvfølgelig. Okay. Kom så. Ja. Det er okay.
Der var heller ikke noget der. Nå, okay så. Nå, men i det mindste kan jeg da sætte mig ned med en dejlig kold. Sådan der. Badass level. Level 100. Yeah. Løber langsomt op. For helvede. Er I snart klar, drenge? Nå, oh, shit. Ikke nu. Okay, han er væk. Tegn. Ja, selvfølgelig. Kom så. Ja, jeg er på vej for helvede. Okay. Sådan, vi er klar. Godt. Okay. Søver. Long throw. Fanget. Second long throw. Sådan der. Endelig. Sådan der. Total karate master. Og nu skal vi sætte på mit yndlingsmusik. Sådan der. Så nu shit elsker jeg bare, mand. Godt. Hvad står der her? Hvad er det der? Kom så. Ja, selvfølgelig. Kom så, væk. Shit. Kom så. Ja, selvfølgelig. Shit, mand. Jeg udfører den bare langsomt. Sådan der. Se, hvordan gør det her. Kom så. Ja. Jeg elsker bare hentai. Shit. Så vil jeg ninja. Okay, go. Nå. Musikken stoppede. For helvede. Sys, væk med dig. Ja. Væk. Ja, selvfølgelig. Godt, du husker den her gummiting der. Kom så, æsken. Ja. Okay, så sniger jeg mig langsomt ned som en ninja. Okay. Hvad? Min Gud. Fanden er min bajser henne? Sådan der. Shoo. Som en ninja. Flip. Sådan der. Bajser til hele gruppen. Noget føles anderledes. Næsten som om jeg rykker mig, men det er lige meget. Okay. Sådan der. Hahaha.